Ja, vi er færdige med gruppen. Altså, hvad fik dig til at tage næste uge for til juleklima i? Er du jo godt klar over, at du er den eneste, der er på? Det skulle da pisse mærkeligt. Altså, jeg ved godt, du måske ikke bliver det så meget i fremtiden. En af julemandens hjælper, det er måske lige kreativt nok. Altså, hvordan næste uge, hva'? Men fucking om nu. Det er